har vi en meget stor statsgæld. Hvem skal betale den? Vi ved ikke så meget. Nej, vi ved ikke så meget. Jeg tror ikke, det er så godt, at spørge os. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu ikke. Men ellers skal jo have det lige godt, ikke? Så det er svært at sige. Det vil jeg helst ikke tage stilling til. Det der er det gode spørgsmål. Det ved jeg ikke, fordi jeg har ikke styr på, på økonomi. Jeg fjerner med alle de penge, vi sender til udlandet. Jeg kommer ikke til at kunne bruge det klip til så meget, kan jeg mærke. Det kan jeg altså ikke tænke på. Hvordan vi skal tilbagebetale dem. Måske sørge for, at dem derinde kan finde ud af at finde de penge, der er blevet væk.